Søndag den 27. juni 2021. Sidste dag på Låsby Market efter 31 år. Det er jo simpelthen, fordi jeg har fundet andre ting at bruge min tid på. Jamen, jeg har stået her snart 20 år, og sammen med min lillebror. Vi har gamle lys, der er, for de er sikkert 100 år gamle. Dem med lysene. De er fra Tyskland af. En masse glansbilleder her. Kommer folk og kigger på det? Det gør de. Og vi har rigtig mange, der kommer, der samler til sådan noget der. Det er helt vildt. Og så har vi malerier, lamper. 17 år. Hvordan er det, at så lige pludselig skal forlade det her ud? Det er forfærdeligt, fordi det kom meget bag på mig. Efter de 17 år, at man får 2 måneders opsigelse den 17. april, da vi mødte ind efter coronanedlukning, der lå der besked til os hver især herude, at hallen var solgt, og vi skulle ud. Jamen for 15 år siden, jeg startede over i den lille hal, som hed Låsby Marker, der hed det her Det Blå Marker. Det var jo 2 forskellige marker i gamle dage. Og der var ingen samarbejde overhovedet. Altså, det er umuligt at samarbejde de 2 marker imellem. Og så stoppede Det Blå Marker for 6 år siden nu, og der overtog vi det hele. Det er det samme ejer af bygningerne. Derfor så bliver det lagt sammen. Skøn sejr. Begge to for halvanden. Du er simpelthen skøn. Har vi handlet? Det er fandme en handel. Tak skal du have, ven. Der er frisk i jordbær. Så er der blå vifte. Blå vifte findes også i hvid. Jeg har den blå lige nu. Her kan du se godt udplukke alle de kunstnere, der har været her. Ikke? Rikard Ravnvald, de er der alle sammen. Ikke? Ja.